Oppe i Portugal, der har man noget, som er meget, meget dansk. Det er målmanden Peter Schmeichel. Lidt øjeblik. Og Peter, han har et voldsomt temperament. Det kan vi prøve at se på med et par eksempler. Et eksempel kunne være, der er lige gået et mål ind hos Peter Schmeichel. Så dæk dig op for helvede! Eller, Peter Schmeichel er glad. Så dæk dig op for helvede! Eller, Peter Schmeichel beder familien hjælpe til ved forberedelserne til middagsmaden. Så dæk dig op for helvede! Peter Schmeichel er hundeopdrætter, og han kan ikke få sine hunde til at lægge sig. Så dæk dig op for helvede! Det er meget fint. Men jeg fatter, hvordan han kan holde ud af den på hele tiden. Lad os tage en anden berømt personlighed. En Hollywood-skuespiller som Bruce Willis. Bruce Willis siger en replik. Freeze, asshole. Bruce Willis råber en replik. Freeze, asshole. Han hvisker en replik. Freeze, asshole. Bruce Willis skriger en replik. Freeze, asshole. Bruce Willis sætter sig på en portionsis. Nej, det gør jeg ikke. Det var forkert, det her. Nål, mand. Det står ikke granbær. Nej, må jeg bede om Marlon Brando, som øver sig på en replik sammen med sin replikmedhjælper. Mr. Brando, see after me. I'll give you an offer you can't refuse. Preben, det er Marlon Brando, det er ikke Johnny Madsen. Det var Marlon Brando. Det er ikke Johnny Madsen. I'll give you an offer you can't refuse. Fæl, mand. Det var Johnny Madsen. Og igen. I'll give you an offer you can't refuse. No. No. I will give you an offer you can't refuse. Freeze, asshole.